Jeg har taget en øvelse med i dag, som omhandler startretning, som er en af de vigtigste ting, når vi skal slå pot. Når vi slår pot, så har vi omkring 1 grad til en af siderne inden for 10 fod. Den her øvelse, der er sat to tees op med 5 cm imellem sig, ca. 20 cm foran bolden. Hvis jeg kan slå bolden igennem teen og derefter i hul, så har jeg gennemført opgaven.